Hej, mit navn er Thea, og i dag vil vi gerne fortælle om de her 26 cykelparkeringskælder, som vi har planlagt at lægge rundt i Odense. Vi har regnet med, at de hver især vil koste 12,5 millioner kroner, så hvis vi lægger det sammen som et regnestykke, så bliver det 26 gange 12,5, og det giver altså 325 millioner kroner. Millioner, skriver vi lige. Og ja, det er måske ret meget, men vi har planlagt, at det kommer til at tage omkring 16 til 23 år at tjene ind igen, og det kan I altså se mere om på vores hjemmeside, vicyklervejenfrem.webs.com. Og i forhold til, hvad det kommer til at koste at holde i vores kælder, så har vi planlagt, at den første time skal være gratis for at få nogle brugere ned, hvis man lige hurtigt skal skynde sig. Og derefter så kommer det til at koste 5 kroner i timen, og hvis man har det her specielle kort, som giver dig ubegrænset adgang til alle vores cykelparkeringskælder, så koster det altså 150 kroner om måneden. Men det er ikke vores endelige priser, men det er i hvert fald et forslag til priserne.